Dag. Jeg er tilbage igen. Det er nu episode 3 af Vilde Vlogs. I dag skal vi prøve nogle andre dumme ting, inklusiv noget alkohol, ild, farlige sager og diverse dumme dristigheder. Så lad os se, hvor dagens stramasser kan få sig. Let's go. 1, 2, 3, fuck it. Den gør du mig. Hvad har du fundet? Fucked benzin. Yes, og olie. Ej, det er lækkert. Jeg tror, der er lidt af hver. Er det nyt eller gammelt? Fy for helvede. Jeg tror, det er nyt. Men... det bruger det ud. Nå, fedt. Jeg skal ikke lugte til det, din psykopat. Det lugter godt. Det er ren vand. Ja. Pot! Hvad er du gang i, Rasmus? Nå, pap. Hey, det er First Class Fireworks. Ja, du filmer bare. Det er ikke se en skid, mand. Hej. Der er ikke noget bålfest. Bålfadet er fundet, og nu skal vi til flyt dig! How to make a bål. Simon Asger lyser lidt mere. Vi tager en papkasse. Den her papkasse. Så tager vi hælder noget helt normalt vand på. Det ligner sgu da soja. Det ligner vand. Det er bare lidt farligt. Hvad? Lidt farligt. Ja, så tager vi og ser, om der er benzin nok i vores vand til, det kan brænde nemt. Det er der ikke. Så tager vi bare og sætter ild til det her trapgøjl. Og så på et eller andet tidspunkt, så kommer der ild i lortet. Det er hyggeligt. Vi har lejerbåler. Det der skete her, det var en fejl. Det kunne hurtigt have gået galt, hvis jeg ikke handlede. Det er jo sjovt, hvis du bare lige... Nej, det er mine hænder skal ikke... Hvad, Asger, kan vi få en status-update? Der er bål. Sådan rimelig meget bål. Vi skal have mere på. Okay. Ah! Brænder det forkerte sted. Hvor fanden var det så ikke? Jamen, så er der sket noget. Jeg synes, det har en mærkelig farve. Det er helt normal farve. Ja. Prøv at se her, hvis vi ryster flasken nu, så bliver den Dejligt coated. gennemsigtig. Ja, for det er vand. Skal vi se her. Det ser vandet ud. Det er sådan dejligt. Sådan lyder det, når jeg rister på det. Kæft, hvor er du en dårlig kære. Altså prøv at høre, jeg kører 0,5 her. Det skal du ikke have. Er det zoom ind eller zoom ud? Det er zoom ud. Okay, godt. For disclaimer, det er helt normalt vand igen. Det er bare vand. Det er ikke så... man må ikke drikke vandet her omkring. Nej, det er Fordi- for farligt. Igen, lad mig fint efter. Jeg hader gas også. Nu er det første begynder at blive sundt og indåndet. Det lyder ret sej. Det skal du fandme ikke op til. Det må man... Don't try this at home, kids. Ja, for det er hen med mere pap. Lad os begynde at hente noget pap. Følg med. Kunne du huske sidste gang? Var der lige så meget mug der? Se det mug der. Har du se hvor klamt det er? Altså, det er fandme klamt det der. Nå, ja, tilbage. Jeg finder den Rasmus. Ramme det? Lidt large. Men det kan vi. Der er en økse derovre. Nå ja. Se, det er det her, jeg skal leve med. Det her, det er jyder, der bare har det sjovt. Det er bare jyder, der er jyder. Ja. Når der ikke er nok motor, når der ikke er nok motor involveret, så gør man det her i stedet for. Det har man aldrig gjort for Sjælland, det kan jeg godt garantere.
fordi at sjælderne er Sjælderne er ret... De fatter ikke at have det sjovt. Jeg ved ikke, om man kan kalde det her sjovt. røde lov med møg fra plastik. Man skal ikke rende mos kommode. Hold jeres kæft. Synes ud til min kugle eller sådan noget. Og så bare... Så lige til dine kugler. Ej, jeg har ikke lyst til at sætte ned til mine kugler. Det har jeg lyst til. Og så lige til dine kugler. Jeg er noget mere pap. Sæt lige til mine kugler. Kan vi lige konstatere, hvor meget mug der er på en væg der? Fy for satan. Det er helt for se. Prøv lige at se det der plet der. Nå, tilbage. Nå, Asger, nu hvor jeg lige har dig her. Kan vi lige få en opdatering på, hvordan vi synes, det går? Shit. Fremad. Fremskridt. Det er et godt ord at bruge. Hvad tror du, hvis vi stikker den hen i bålet? Jeg tror sgu ikke, det er en særlig god idé. Men lad os gøre det. Ja, så den der med. Det er en kebabstød. Så er der kebab. Flyt dig! Det er simpelthen vanvittigt, hvordan dårligt vores kameramands lunger er. Ja, de kan ikke holde til en smule høj. På mors side, der er alle kvinderne, de er døde, før de er blevet 60. Sidste 3 generationer, men min moster er blevet 60. Så din mor, hun dør. Måske. Lige om lidt. Nej, så gammel er hun da ikke. 10-15 år. 10-15 år? Nej. Som om det er meget bedre. Ej, kæft, hvor er det træls på øjnene. Kom. Hvor er låget henne? Ej, Simon, du har trådt en hundelort fuldstændig ud i din sko. Ej. Se, det der, det er inde på din fod. Hvis du var i tvivl. Her. Ja, morgen. La-da-di-da. Bremserens! Det er brandfarligt. Dyrlæge? Nej, du lader mig filme mig i ansigtet. Det er røvirriterende. Nå, nej, Simon er røvirriterende. Flyt dig, Asger. Hvorfor? Ja, for dunken sgu da. Nå, Asger, kan vi lige få en status på, hvad Hold det er, nu vi er i gang kæft med med? lige status om, mand, altså. Kom nu, hvad er statusen? Lige nu der er vi i gang med at hælde noget benzin op. Nej, i den. vand. Vand. Pure water. Ja, det er faktisk kildevand. Ja, for helvede, tappede lige fra vandhanen. Hvor fanden blev låget nu af? Jeg burde virkelig være danser på en natklub eller sådan noget. Ikke mig. Hvad er Den der. på bålet nu? Ja, find på bålet. Wow. Det hjælper sgu. Se, det her det er tidlig Sankt Hans, hvis I var i tvivl. Nej, det er rent kildevand, det er det, du kan sige. Det er farligt, det her. Kunne det ikke være sjovt at hoppe ned i det? Vi kan, at hele terrassen brænder. Terrassen, den må fandme ikke brænde. Det skal lige komme ud af der. Nå, skal vi lige køre en outro lige inden vi hælder det sidste på? Det synes jeg. Det var godt at kende jer. Hvis vi, der går ild i dunken, så smider jeg den i. Der i, hvor der er vand, så... For helvede! Det var godt, jeg smed den der i, tror jeg. Sådan er waterboarder man faktisk. Hvad? Er det sådan en surfer? Nej, ikke helt. Hvad er waterboarding? Det er hvor du tager en dunk benzin, ikke? Og så i stedet for, så kommer du vand i den, ikke? Og så tager du et stykke tørklæde hen over hovedet på den, du waterboarder, og så hælder du bare vand på dem. Det er faktisk at drukne den. Nå. Det er en klud, Simon. Det skal man gøre derhjemme. Ja, tusind tak, fordi I så med på Vilde Vlogs nummer 3. Jeg har med en gutes teg. Jeg kan ikke tysk. Og du fik 12. Nej! Jeg skal lave en outro. Nå. Ja, men tusind tak, fordi I så med. Jeg håber, I kommer med til næste
vilde vlogs, som nok kommer en gang 3 år. Det var godt at kende jer. Ja. Nu vil vi hælde vand på Asger. Næste gang I ser os, så er vi nok døde. Det kan være, der måske kommer en survival-video ud, var Asger? Hvorfor skulle vi dø? Vi har aldrig... Altså prøv alt, hvad vi laver, det er ufarligt. Hvorfor fanden skulle vi dø? Det er rigtigt. Vi dør aldrig. Nå, Vi er udødelige. peace out.